Når man skal strikke en fodformet tå nedefra og op, så er der forskel på den højre og den venstre. Og den jeg viser nu her først, det er den venstre strømpe. Jeg har først lavet en enkelt maske, helt almindeligt, og har lavet en endetråd på ca. 25-30 cm. Og den maske sætter jeg på den bagerste pind. Jeg holder min pind, som er en rundpind nummer 80. Det skal det være, for at det kan lade sig gøre. Og den lægger jeg sådan ved siden af hinanden. Og så sætter jeg den første maske på den bagerste pind. Jeg tager tråden fra pegefingeren nedenunder og op over forreste pind. Jeg tager den fra tommelfingeren nedenunder og op og ind imellem. Og jeg gentager pegefingeren, forreste pind, tommelfingeren nedenunder og op over bagerste pind. Og sådan skal jeg altså have 8 masker på hver pind. Så jeg får 16 masker i alt. Tænk på, at det er den modsatte finger, der skal op på modsatte pind. Og jeg slutter med den korte endetråden på forreste pind. Og nu har jeg så 8. Så vender jeg. Og for at kunne strikke dem her, så holder jeg lige på den første tråd, for ellers er den helt løs. Strikketråden tager jeg omkring min pegefinger, så jeg er klar til at strikke. Og så hiver jeg den nederste pind ud til højre. Og så strikker jeg de øverste 8 masker. Når den første er strikket, kan jeg godt slippe med tommelfingeren. Og så strikker jeg så jeg har alle 8 masker strikket. Holder dem, så jeg kan se det op mod mig selv. Jeg vender. Skubber den ene pind ind. Holder stadigvæk med strikketråden, så jeg er klar til at strikke. Hiver den nederste pind ud. Den første maske, som I kan se her, det er den, jeg slog op med knude til start. Den strikker jeg ikke, den tager jeg bare løs af. Her første gang. Og så kan I så se, at de næste, de ligger drejet. De er simpelthen blevet drejet, når man slår dem op. Så de skal lige strikkes drejet ret her på første omgang. Så jeg strikker de sidste 7 her drejet ret. Og når jeg har strikket dem drejet ret her første gang, så er de fuldstændig i orden og kan strikkes ret videre hen. Nu er jeg så strikket første omgang, skal jeg strikke en omgang lige sådan med de 16 masker. Jeg vender igen. Gør klar med min strikketråd på min finger. Skubber den ene pind ind og hiver den nederste pind ud. Og nu strikker jeg så de her 8. Jeg vender igen. Sørger hele tiden for, at det kigger op mod mig selv. Har strikketråden på min finger. Skubber den anden pind ind. Og nu prøver jeg så at efterhånden få dem til at ligge, få pindene til at ligge oven på hinanden. For det er det, der ligesom skal give min strømpetå. Så nu kan I se, at det er den bagerste pind, der hvor strikketråden sidder, jeg hiver ud. Og så strikker jeg den forreste. Og jeg prøver at holde dem godt strammet her i starten. Det kan godt være svært, når man sådan strikker på midten her, men når man starter pinden, er det godt at holde dem samlet. Så har jeg strikket de 2 omgange, og nu er jeg så klar til at skal tage ud på min fodformede tå.
Og i starten, der gør jeg det, at jeg tager ud i begge sider. Det vil sige, at jeg strikker 2 ret, laver min udtagning. Her samler jeg længden op, sætter den op og strikker den drejet. Strikker hen til de sidste 2 på pinden. Her laver jeg en højre, samler den op og strikker den ind i den forreste. Og det gør jeg lige sådan på den anden side. Så jeg vender det. Vi kan godt se, nu begynder de at ligge fint oven på hinanden. Strikker igen 2 ret. Samler længden op. Strikker den drejet. Strikker til de sidste 2. Og laver igen en udtagning her. Så nu vil det sige, at jeg har taget 4 masker ud på første omgang. 2 på hver side. Sådan så jeg altså nu har 20 masker. Så på næste udtagning, så gør jeg det, at jeg kun tager ud i højre side, når jeg kigger på den forfra. Det vil sige, at jeg strikker 2 ret, samler op og laver udtagning, og så strikker jeg resten af den her pind hen. Så det vil sige, at nu tog jeg kun 1 maske ud på den her pind. Så vender jeg, skubber pinden ind, og så på den her side, der skal jeg så ikke tage ud her, men jeg skal tage ud i slutningen, for at det kommer til at ligge det samme sted. Så her strikker jeg hen til de sidste 2 masker på omgangen. Og her laver jeg så min udtagning. Så det vil sige, på den her omgang, der tog jeg kun 2 masker ud. Og det her, det gentager jeg på den måde, at jeg nu laver en omgang, hvor jeg tager 4 masker ud, 2 på hver side, og på næste omgang tager jeg kun ud i den her side. Nu har jeg så gentaget min udtagning, hvor jeg første gang lavede udtagning alle 4 steder, og anden gang kun i start og slut. Sådan så jeg har 4 udtagninger i den højre side, og 2 udtagninger her, så jeg samlet nu har 28 masker. Nu skal jeg lige lave en omgang til, hvor jeg tager ud alle 4 steder. Jeg havde den første her, og strikker hen til de sidste 2. Og laver min udtagning her. Så vender jeg, skubber pinden ind, hæver ud, strikker 2, laver min udtagning, strikker til de sidste 2, og laver
den sidste udtagning her. Nu er jeg så oppe på at have 32 masker, det vil sige en fordobling af mit maskeantal fra start. Og I kan også godt begynde at se her, at den begynder at gå mere ud her i den ene side. Det er jo det, der giver den fodformede facon. Det jeg så gør nu, det er, at nu tager jeg simpelthen kun ud i højre side. Jeg stopper med mine udtagninger her. Så nu laver jeg 6 gange, hvor jeg kun tager ud i højre side, men på hver omgang. Nu har jeg så lavet de 6 gange udtagning kun i den her side. Begge sider. Så nu er jeg oppe på at have de her 44 masker. Nu gør jeg så det, at nu strikker jeg 2 omgange uden udtagninger, og så laver jeg en indtagning, og det gentager jeg. Nu har jeg så efter de 6 udtagninger strikket 2 omgange uden noget, lavet en udtagning, og så strikket 2 omgange til uden udtagning, og så lavet den sidste udtagning, så jeg nu har 48 masker i det hele. Og så har jeg ligesom fået rundet mine 2. Og hvis man skal se den, hvis nu jeg lige vender den sådan her, så vil jeg også kunne se, at det på den måde er det, der passer til en venstre fod. Det, der så er smart, hvis man så skal strikke den højre, det er, at man kan egentlig sige, at hvis man spejlvender den her, så har man en højre tå. Så det er den nemme måde at ligesom strikke den modsatte på, det er, at når man så er færdig med at strikke den, så tænk på, at så er det her, man ligesom har fristens masker. Og hvis vi har strikket den her, så er det på den her side, vi har fristens masker, hvis vi strikker venstre tå. Så det er simpelthen den måde, at det er nemt at strikke fodformet tæer på.